lol.dk. Leg og lær. Hej og velkommen til lol.dk reklame. Inde på lol.dk kan du en masse fede ting. For eksempel, du kan spille en masse spil. For eksempel, lad os sige, Electric Man 2. Og du kan spille Kitten, Kanon og Tanks. Og en masse andre spil. For eksempel aktionsspil, dance-spil, multiplayer-spil, nye spil og meget andet. Og du kan også finde et spil. Hvis du har et navn på et spil, for eksempel Go Homeball, så kan du søge på det. Og hvornår det er oprettet, siger vi altid. Og mest spil, eller sortere efter, så kan du selv bestemme, hvad du skal sortere efter. Mærke, det kan du også vælge. Og du kan også vælge, om det skal være multiplayer, eller skal have trofæer, eller om det skal være på top eller ranglister. Men nej, det skal ikke nogen mening være. Og det, så kan man gå ind der, og der er sådan en chat herude, mens man spiller. Så mens man kan det, så ja. Så er der også et forum, du kan være hos. Der kan du lægge nye tråde, og du kan lægge for eksempel et indlæg. Og du kan response, altså for eksempel om der er nogen fejl eller andet. Du kan også chat. Og ja. Det er så lol.dk. Leg og lær. Tak fordi du så med. Ses.